Må jeg stille dig et spørgsmål? Hvis du selv kunne bestemme, hvilken vej synes du så græsset skulle gro? Til venstre. Hvad skulle spilles i din stue? Hvis du var kongen af Danmark og måtte bestemme en lov, hvad skulle det så være? Gratis kondomer. Sikkert sex, ikke? Jeg kan ikke komme på nogen love. Kan vi lave sådan en cut? Må jeg stille jer et spørgsmål? Godt. Hvis I kunne vælge, hvad farve skulle græsset så have? Super godt svar. Tusind tak for jeres hjælp. Hvad vej bor du? Jeg bor den der vej. Kan det My Way? Det tror jeg er rimelig meget af My Way. Ja. Not just for you. It's really not a check.